Hej og velkommen til den nye dag her i mit liv. I dag er det lørdag, og ja, jeg har næsten lige fået sat hårbørste tænder og sådan noget der. Og nu skal jeg til at se nu YouTube, kan I se her, der er fra Hoppebold 02. Han lavede en livestream i går, som jeg ikke fik set. Og så er det fra Oliver Lyge Gaming, og kender du det, og Flamesman One. Og så var der også en video i går fra Naja Mønster, som jeg ikke lige nåede at se, så nu skal jeg se noget YouTube, så velkommen til en ny dag her i mit liv. Så har jeg fået set de der videoer på YouTube, og de var mega gode, og nu skal jeg til at se den der livestream fra Hoppebold 02, som der godt nok blev sendt, han godt nok lavede her i går, hvor det var fred, men jeg kan først komme til at se den nu, kan I se her. Den er lidt lang, kan I se. Over 2 timer, så næsten 2,5 er det ned af det der, så nu skal jeg se livestream. Så har jeg fået set den der stream der fra Hoppebold, og det var mega god. Og nu skal jeg til at se 2 nye YouTube-videoer, for nu klokken 14.15, kan I se. Så for 15 minutter siden, der udgav Guldborg en ny video, kan I se her. Gex han har også udgivet en ny video. Guldborg han har udgivet sådan en video, og Gex har udgivet sådan en video. Så det skal jeg hygge med nu. Så har jeg fået set den der video fra Guldborg og Gex, og nu er klokken 15.01. Og nu er jeg gået ind i GTA 5, kan I se her. Og jeg er snart op på 7,7 millioner dollars. Det er ret vildt, og jeg er kommet i level 287, så det er nu også ret vildt, så nu skal jeg spille noget GTA 5. Så har jeg fået spillet lidt GTA 5, og det var mega dejligt. Og ja, vi har fået spist aftensmad nu. Vi fik grillmad. Vi fik pølser og brød med hotdogbrød og sådan det var, så det var nu lækkert nok. Men jeg skal til at så redigere vloggen her, kan I se. Og så skal jeg lige, vil lige fortælle jer noget, for det glemte jeg at fortælle jer i går, hvor det var fredag. For i går, hvor det var fredag, der så jeg ind på Rockstar Games Facebook-side, at hvis man spiller GTA 5 i hele maj måned, så får man 500.000 dollars gratis 7 dage efter maj. Og det er lidt irriterende for mig, for jeg kan ikke komme til at spille GTA 5 hver dag. Det kan jeg kun komme til når jeg er hjemme på weekend. Så det er sådan lidt ærgerligt, men nu skal jeg tage så redigere, så hvis du godt kunne lide at se med denne her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv, men indtil da, så hej hej!